Hej, velkommen til 3 Minutters Bibel. I dag der læser vi fra Apostlenes Gerninger, det 13. kapitel, og vi skal læse fra vers 42 til vers 51. Vi skal høre, hvordan folket her i Antiochia, i Pisidien, de reagerer på Paulus' tale til dem. Husk, hvis du kan lide den her video, så må du meget gerne dele den. Du må også meget gerne give den et like, og du må selvfølgelig også gerne skrive spørgsmål eller kommentarer. Da mødet i synagogen var forbi, var der mange, som bad Paulus og Barnabas om at komme igen den følgende sabbat for at fortælle mere. En del jøder og grækere fra synagogen kom til tro på Jesus, og de fulgte med Paulus og Barnabas, som talte videre med dem og opmuntrede dem til at holde fast ved Guds nåde. Ugen efter var næsten hele byen stuet sammen i synagogen for at høre dem forkynde om Herren. Da de jødiske ledere så det vældige opbud af mennesker, blev de jaloux og begyndte spottende at modsige alt, hvad Paulus sagde. Paulus og Barnabas lod sig dog ikke kue, men sagde, vi var nødt til først at bringe budskabet fra Gud til jer, som er jøder. Men når I afviser det og ikke regner jer selv for værdige til at få del i det evige liv, ja, så vender vi os til dem, der ikke er jøder. Herren har nemlig givet os følgende befaling. Jeg har sat dig som et lys for folkeslagene, så du kan bringe min frelse til jordens fjerneste egne. Da grækerne hørte det, blev de jublende glade og lovpriste Herren for det budskab, og alle, som var beredt til at opnå det evige liv, kom til tro. Det var begyndelsen til, at Herrens ord blev kendt på hele den egen. Nu fik de jødiske ledere ophidset de fornemme græske kvinder, som var gået over til jødedommen, samt byens ledende mænd. Det lykkedes dem at oppiske en så kraftig stemning imod Paulus og Barnabas, at de blev jaget ud af byen. De to apostle rystede byens støv af deres fødder som et tegn på, at de overlod dem til deres egen skæbne og rejste sig videre til Ikonion. Men disciplene i byen blev fyldt med glæde og med Helligånd. Så her der var sådan et delvist positivt og delvist negativt negativ modtagelse af deres budskab her. Jøderne, som egentlig skulle høre det her budskab først, de ville ikke tage imod det. Men grækerne, ikke jøderne, hedningerne, de tog imod det. Og der var mange her, der kom til tro og deres opfordring her, det Barnabas han opfordrer dem til, det er at holde fast i nåden. Så en ting det er at komme til tro og forstå, at vi har brug, at du har brug for, jeg har brug for, vi alle sammen har brug for Guds nåde. Det kan virke som sådan en engangsting. Jeg overgiver mit liv. Når jeg har overgivet mit liv til Jesus, så er jeg frelst. Men i virkeligheden, så er det overhovedet ikke en engangsting. I virkeligheden, så er det noget, der skal ske hver eneste dag. Vi må tage vores kors op dagligt, står der. Og det er altså dagligt at have forståelsen for, at hver dag har jeg faktisk brug for Guds nåde. Hver dag har jeg brug for, at han er med mig. Hver dag har jeg brug for hans tilgivelse for de ting, jeg ikke gør godt nok. Og jeg har brug for ham i mit liv. Så lige så vel som Barnabas han opfordrer galaterne til her, eller dem der bor i Antiochia til her, og holde fast i nåden, så er det også min opfordring til dig i dag. Hold fast i nåden. Det er fint at tage, eller det er vigtigt. Det er super vigtigt at tage imod den første gang, men det er faktisk lige så vigtigt at tage imod den anden, tredje, fjerde, femte gang. Hver eneste dag i dit liv, tag imod den og hvile i, at du er god nok på grund af det Gud, han har gjort for dig, ikke på grund af det, du gør for Gud. Så den kan du tage med dig, uanset hvem du er, så er hans nåde tilgængelig for dig, når du overgiver dig til ham og tager imod den. Og det kan du gøre hver eneste dag. Det bør du gøre hver eneste dag. Tak fordi du har set med i dag. Jeg håber, du har lyst til at dele den her video med andre. Giv den også gerne et like, eller skriv spørgsmål eller kommentar, hvis du har det. Og så håber jeg selvfølgelig også, at vi ses igen i morgen. Gud velsigne dig. Hej.